Men det lyder måske lidt fantastisk, men altså, når man er død, så er det nemt nok at inkarnere på en anden klode. Men hvis vi her i det fysiske liv skal flytte til en anden klode, så skal man have en aftale med NASA. Og det er dyrt at flytte til en anden klode. Men man kan altså, der, ligesom nu, nu er vi 7 milliarder mennesker på kloden, ikke? Vi er forskellige alle sammen. Vi er også meget beslægtede. To arme og to ben og to øjne og to ører, ikke? Så der er mange mennesker, som er meget, ligner hinanden rigtig meget, ikke? Derfor må man også regne med, at der er mange kloder i universet, der ligner hinanden. Og der er andre kloder, som har mennesket ligesom lidt her. Der findes ligesom, altså, der er jo tusinder millioner af mennesker, som ser meget lige ud, og nogle ligner hinanden mere end andre. Og derfor er der altså mange kloder, som er på samme udviklingstrin som vores. Og derfor kan man godt skifte klode. Det må jo man skal erkende, at jeg er lidt interesseret i fodbold, ikke? Så kan man nogle gange rykke op i første division, og nogle gange så kan man rykke ned i tredje division. Og sådan kan det selvfølgelig også være med en klode. Men altså, man inkarnerer jo med det store felt, ikke? Men altså, Martinus siger, en gang ud i fremtiden, så vil det ikke være krige på denne klode mere. Der kan ikke blive krige mere. Det kan godt være nogle få primitive, som stadigvæk har brug for kriseerfaring for at komme videre i deres liv. Men så kan de jo ikke komme videre på den her klode. Så må de rykke ned i tredje division. Så må de så inkarnere på en klode, hvor der kan være krig. Det kan også være nogle mennesker, som lever på en klode. De er så højt udviklet. De skal ikke krige mere. Men der er alligevel kloder. Krigen på den klode, hvor de er på. Så kan de faktisk godt få lov til at komme til en anden klode, hvor det ikke er krig. Altså så at sige, og rykke op i Superligaen. Så, men altså, Martinus har jo også været lidt inde på, at der er faktisk mange naturmennesker, som uddør nu. Så man vælter regnskoven og alt det der, ikke? Jamen, siger han så. Det er fordi, de har brug for flere inkarnationer i naturtilstand. Så inkarnerer de på planeter, hvor de kan leve uforstyrret af civilisationen. Hvad ved jeg? Fem? Det kan være, de skal have 5 eller 10 eller 20 liv mere i naturtilstand, ikke? Hvis de så ikke kan få det på den her planet, så bliver de nødt til at inkarnere på en anden planet. Og det er jordklodens tanker, det er jordklodens bevidsthed, der bestemmer, hvem der inkarnerer. Hvis altså på jordkloden siger, nu vil jeg drikke mig fuld, og nu vil jeg have en ordentlig smøg, men så kommer der en vestlig kultur, hvor de drikker alkohol, og folk de ryger, og så siger jordkloden, nej, nu vil jeg leve grønt og økologisk og rent. Men så kommer der en økologibevægelse osv. Så de store kulturstrømninger på kloden afspejler jordklodens bevidsthed. Men det er primært jordkloden, som tiltrækker de mennesker, som skal leve på kloden. Sådan kan det også være før 1. og 2. verdenskrig. Sådan noget. Det kan også godt være nogen, som er inkarneret her for at skulle have den der krigsoplevelse. Det lyder måske lidt fantastisk, men hvorfor ikke? Så loven for inkarnation er et spørgsmål om tiltrækning og frastødning. Martinus mener ikke, så at man sidder og bladrer i et forældrekatalog, egnet, måske egnet, uegnet, eller man sidder i sådan et klodekatalog, eller klodekatalog, egnet, måske egnet. Det foregår mere automatisk. Man bliver tiltrukket til det sted, man passer ind. Man kommer til det land, som man er på bølgelængde med en familie. På godt og ondt. Nogle gange siger, jeg har virkelig valgt den familie selv. Men så er det altså fordi, at det er noget spejlvæsen. Man skal spejle sig, det er en erfaring, man har brug for. Sådan forklarer Martinus det. Og det vil sige, at hvis der kommer flere mennesker på denne klode, er det ikke fordi, der opstår nye sjæle, men så er det fordi, de er flyttet. Og min personlige opfattelse er, at i de områder, hvor der er en befolkningsekspansion, det er der, de nye kommer. Hvis nu altså kloden skal have en vis kontinuitet, ikke, så er det de gamle kulturlande, ikke? Jeg tror, det er sådan ligesom en grundstamme, ikke? Og der, hvor det så helt eksploderer, det er der meget, de nye kommer. Men længere frem i tiden har man, det er ikke helt entydigt for mig, hvad Martinus siger. Nogle steder siger, at kloden kan godt brødføde mange flere mennesker, end det gør, hvis bare vi kunne deles om ressourcerne. Men til andre tider, så taler han også om, at der måske bliver færre mennesker i fremtiden. Fordi længere frem i tiden, så bliver vi mere interesseret i at være kreative og være kunstneriske og hjælpe andre mennesker, og ikke så interesseret i at få egne børn og opdrage egne børn. Og man kan også se, at det bedste præventionsmiddel, det er uddannelse og skolegang. Altså alle lande, hvor man virkelig kommer i gang med højere uddannelse og skolegang, så kommer man hurtigt til 2,0 barn per par, ikke? Eller 1,8 eller lidt mindre, så. Og den tendens, den fortsætter, at folk begynder at få større og større interesse for det åndelige, for det kunstneriske, for det videnskabelige, ikke? Og lidt mindre for at have egne børn. Så den der poludvikling kan også være medvirkende til, at på lidt længere sigt, det bliver lidt færre. Men vedrørende dyrearter, der bliver født og uddør, så siger Martinus, jordkloden er levende væsen af udvikling. Der er været dinosaurer, og der er været alle mulige dyrearter, ikke?
Så på en måde har jordkloden jo været en fisk dengang. Fisk var det højst udviklede liv. Dengang krybdyrene, reptilerne, der var jordkloden jo egentlig en reptil. Ikke? Da aberne var det højeste, der var det jo ikke en abe. Og nu er jordmennesken de mest udviklede. Så på en måde jordkloden jordmennesken nu. Derfor må der altså være en udskiftning i planter og dyrearter, fordi jordkloden er et dynamisk levende væsen. Så hvis en dyreart uddøde, så hvis jeg siger glæden ved at dø, altså, så kan man også sige, der var de heldige med at uddø fra den her elendige planet. De har ikke naturlige livsforhold her. Så lad den endelig blive født på en planet, hvor de har bedre. Ikke fordi jeg vil reklamere for forurening og krybskyld og rigtig mere. Altså. Men livet har jo sine midler. Og så man, det er igen loven for tiltrækning og frastødning, man kommer derhen, hvor man passer bedst. Så i alle fald, så er det godt, at man bringer det på vej, og man må holde fast i, altså jeg er mig. Og det har jeg altid været, og vi vil med at være. Det kan ikke komme nye jeg'er til. Hvis man følger den tanke lidt, og så forestiller sig, at der er et ukendt antal ekskarnerede sjæle. Ja. Og også, der er nogen, jeg ved ikke om Martinus taler om yngre og ældre sjæle og sådan noget. Men hvis der hele tiden er mange, mange, lad os sige milliarder af unge sjæle, der skal igennem. Ja. Så er der jo lange udsigter til fred på jorden. Ja, der er jo to ting at svare i den forbindelse. Altså, der har i al evighed været planter i universet. Der har i al evighed været dyr. Der har i al evighed været mennesker. Altså, hvis nu man siger, summen af energi er konstant. Planterne, du bruger meget instinkt energi. Eller summen af tyngd energi er konstant. Summen af følelsesenergi er konstant. Summen af intelligensenergi er konstant. Summen af intuitionsenergi er konstant. Summen af hukommelsenergi er konstant. Så på en måde kunne man lave sådan en naturrigernes konstant. Konstant. Altså på en måde kan man sige, summen af planterige er konstant i universet. Summen af dyrerige er konstant. Summen af menneskerige. Men alle levende væsener er i et evigt udviklingsforløb. Så når man er ved en art, så går man ind i planteriget, så går man ind i dyreriget. Men hver gang der er nogen, der går ud af dyreriget, så er der nogle planter, der går ind. Og så når du spørger, om, siger, kommer det her med yngre sjæle, så er det måske i relation til mennesker og dyr og så videre. Altså hvis man er sådan et slags dyremenneske, så er man nogle yngre sjæle. Men hver gang der er nogle mennesker, så at sige, der bliver fuldkomne, så kommer der nogle nye ind nedefra. Altså det er ligesom et evigt flow. Så på en måde, så bliver der aldrig fred på jorden. På den her klode vil det blive fred. Men der vil blive ved med at være krig et eller andet sted i universet. Fordi der er hele tiden nogen, der rykker fra planteriget ind i dyreriget. Og i dyreriget skal der være krig, ikke? Og det er altså en slags eksplosionsenergi, en slags drabsenergi, der kommer til udslag i dyreriget. Og den må være der. Det må være en konstant mængde dyrerige i universet. Så der vil altid være drab i universet. Det hører aldrig op. Altså, der vil altid være kærlighed og ukærlighed i universet. Man kan selvfølgelig forestille sig, at vi må da blive færdig med det ukærlighed. Til sidst er der kun kærlighed. Så vil man blive sneblind. Så vil der kun være lys, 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 lys. Så det er lidt dobbelt, ikke? Altså på den ene side vil det altid være yngre brødre. Fordi når nogen brødre bliver yngre, nogle af de yngre brødre bliver ældre, så bliver der født nogle nye børn, ikke? Så det er et evigt flow i det. Men jordkloden, den er et levende væsen, som gør erfaringer. Så den udvikler sig frem efter, ikke? Og det er jo altså det, der er bunden i alt Martinus' udviklingslære. Når man har gjort en erfaring, har man udviklet sig, når man har gjort en oplevelse. Og summen af alle erfaringer bliver lagret i evighedslivet. Derfor kan udvikling kun gå i en retning. Det er fremad og opad. Udvikling er en ensrettet gade. Men det var egentlig jo at have lidt op det, men kan det ikke også godt gå tilbage? Jo, nogle gange kan vi gøre nogle drabelige fejl og ødelægge os selv. Men det er også værdifulde erfaringer. Og det kan så bøde for jer, at man ikke gør den fejl i fremtiden. Så uanset om det er behagelige eller ubehagelige oplevelser, det bliver simpelthen akkumuleret alt sammen. Man kan sige, at det evige liv er en evig indsamling af information. Jamen, hvis det er en evig indsamling af information, så bliver man altså bare klogere hele tiden. Så derfor kan udviklingen kun gå i retning af en højere og højere bevidsthed eller mere erfaring. Og hvorfor er det nu lige, du blev spurgt om? Nå, det var... Det var da helt langt. Ja, det var helt langt. Jeg synes, jeg skulle sige noget mere, men... det skulle jeg åbenbart ikke, siden jeg løb før. Ja, så skal vi lige få mikrofonen.
Jeg skal bare lige have uddybet, hvad du mener med dyre mennesker, ja, som unge sjæle. Ja. Hvis man bare går til biologi, så har vi nogen, vi kalder for aber. Så har vi nogen, der hedder menneskeaber. Det er aber uden hale. Det er orangutanger og chimpanser og gorillaer. Og så siger Martinus, så kommer vi op til de allerførste mennesker. Dem kalder han så for abemennesker. De andre, de er jo menneskeaber. Altså, primært aber, menneskeaber. Men så når man kommer op til abemennesker, så er de altså blevet mennesker. Men de er altså sådan relativt abelignende, ikke? Og disse abemennesker vil jeg så også kalde dyre mennesker, ikke? De er mennesker. Men det er første gang, man sådan kan tale om, at aben er blevet et menneske, ikke? Og det er klart, det er selvfølgelig sådan en udvikling. Men jeg ved ikke, hvor man skal begynde med de yngre sjæle, men det er der i hvert fald de yngste mennesker, man har, ikke? Det er altså, og de findes slet ikke på kloden mere. Og Martinus mener sådan, de naturmennesker, der er på kloden, der, de er jo langt, langt højere end de der dyre mennesker. Men derfor kan det også være i visse retninger, man vil sige, at de indianer, der lever i regnskoven i dag, vil nogen måske kalde yngre sjæle. Martinus bruger ikke decideret det udtryk, men altså, vi har jo alle aldre, altså det er sådan, på en måde har vi alle sammen den samme alder, det er nemlig ingen alder, vi er alle sammen evige, men inden for et kredsløb. Nu har vi jo lige haft 1. januar, så begynder vi på et nyt år, og nu er vi kommet så mange dage ind i det nye år, ikke? Men altså, det er jo kun så langt vi er kommet, siden vi startede et nyt kredsløb, ikke? Og sådan er det så også, at for Martinus at se, så starter man i den fysiske verden i et mineralrige, så flytter bevidstheden mere ind i planteriget og endnu mere ind i dyreriget, og her ved menneskene, så har vi virkelig fået bevidsthed på fysisk plan. Så begynder vi nu at gå ind på det åndelige plan og trække os ud af det fysiske og komme ind i den åndelige verden, og så kommer vi tilbage igen i den fysiske verden. Så man kan jo så tale om en alder, se i forhold til mineralriget og planteriget. Hvor lang tid, det er det, han kalder en udviklingsspiral. Man kan sige, hvilken alder har jeg i den her udviklingsspiral? Ja, planter, de er ældre end mineralerne. Ja, dyrene, de er ældre end planterne. Ja, altså mennesker, de er ældre end dyrene, ikke? Så vi har hele spektret i biologien, ikke? Og jo længere man er kommet frem i udviklingen, jo ældre er man end de andre. Det er altså en alder i et lokalt kredsløb. Men evigt set, så har vi det samme jeg, og vi er lige evige alle sammen. Altså Martinus, han taler om 3.000 år, da vi alle sammen fuldkomne. Der får vi en kosmisk bevidsthed. Ja. Og altså vi er altså jordens hjerneceller. Jo. Hvad så rovdyrene? Ja. Skal de uddø alle sammen? Ja. Eller hvad? Hvis de skal uddø, jamen, så går livet jo i stå, fordi dyrene kan jo ikke gå igennem. Ja. Ja, det er måske sådan lidt for indforståede. Men altså, Martinus taler om, han bruger meget få tal og kommer egentlig ikke sådan rigtig med nogle profetier. Men hvis man kender lovene for udviklingen, så kan man forudse, at det går mod fuldkommenhed og perfektion. Og så siger han så, at flertallet af jordens mennesker vil have kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Nu snakker vi lige om de der indfødte regnskovsindianer. Der var han ikke helt sikker på, at de vil have dem om 3.000 år. Men så vil de i hvert fald være på trin der højere end det trin, vi er på nu. Men altså, flertallet har kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Og så er imellem det, der er glemt det sidste af mit spørgsmål. Det var det med rovdyr. Det var rovdyr. Det var rovdyr, ja. Se, Martinus har været inde på, at der vil komme en tilstand her på kloden, hvor alle de dyr, der er farlige for menneskene, vil ikke inkarnere længere. Altså, vi skal virkelig leve i en paradisisk verden, ikke? Jordkloden, den har nogle åndelige legemer. Og når det bliver rigtige mennesker, kristusvæsener, når det bliver en klode med kristusbevidsthed, så vil faktisk den aura, eller den åndelige vibration, gøre, at der kan ikke være dyr på denne klode, som er farlige for menneskene. Og det er det, Martinus har sagt. Han har ikke sagt, at alle rovdyr skal uddø, men de for menneskene farlige dyr vil ikke kunne inkarnere på kloden. Men altså, vi har jo også, hvad hedder sådan noget, en forlængende marv og den der ryggrad, som vi har, ikke? Det er noget, der går sådan næsten automatisk, ikke? Og dyrige, det kører jo meget instinktivt, det kører automatisk, ikke? Så på en måde kunne vi også godt sammenligne vores forlængede marv og ryggrad med et slags dyrige. Det er i hvert fald den lavere del af vores
hjerner og nervesystem, det er jo der, hvor det går fuldstændig automatisk, ikke? Ligesom det gør i dyrerige. Så er Martin ikke, han er ikke fremmed for, at der kan komme nye dyrearter, men han kan se der åndelige love, som gør, at de der er farlige dyr for mennesker, de dyr, der er farlige for mennesker, så vil ikke man sige at tænke på løver og tige og så videre om. Jeg kan ikke sige detaljer om, de vil uddø, eller om de kan have en eller anden form for dyreparker, hvor det ikke kommer mennesker. Men pointen eller vitsen er altså, at man skal have en planet, hvor man ikke skal være bange for det. Nu skal jeg jo passe på med, hvad jeg siger, men altså nogle gange så hører man jo lidt om, de diskuterer, om man skal nedskyde ulvene i Norge og Sverige eller ikke. De har så nogle flokke med ulve, og de har også nogle få bjørne. Det vi så for nylig, det var en svensk mand, som har fået hovedet ind i munden på en bjørn, og de knæste noget til det, og hånden blev ødelagt. Men han overlevede. Men altså, hvis I spørger min mening, så synes jeg ikke, at man skulle have ulve og bjørne til at gå frit i Skandinavien. Fordi der findes andre steder i universet, hvor de kan være med. Og det kan ikke være meningen, at folk skal være bange for at gå en tur i skoven, at det skal komme en bjørn eller en ulve. Altså. Der tror jeg altså, at løsningen på længere sigt også vil være, at men så er det jo, altså alle de her naturbeskyttelser og så videre, de skal bevares, de her dyrearter og så videre, men altså det vil gå i retningen af, at det kan man ikke have. Martinus var engang i Indien, hvor han besøgte en dansker, der hedder Anna Ørsholt. Og så sagde Anna Ørsholt, nå Martinus, vil du med ud og gå en tur i parken? Jo, sagde Martinus, men er det ikke noget, der er tigret ud? Jo, det er der jo, men de gør ikke noget, og det er ikke farligt. Nej tak, sagde Martinus, så skal jeg ikke ud og gå. Og så kan man jo synes, jamen, han må da have en god karma og sådan, det vil han ikke. Nej, men man skal beskytte sig selv, og man skal ikke udfordre skæbnen og sådan noget. Så han ville ikke, selv han formentlig ikke. Så følte han alligevel, at det var slags intelligensbrud eller forkert af mig at gå derud, ikke? Men jeg mener, hvorvidt de kan leve med naturreservat, det kan godt være. Men altså, de skal ikke have lov at gå rundt i baghaven eller i skoven, hvor man går tur. Altså, man skal kunne gå fuldstændig trygt, og der skal ikke være nogen som helst far. Det er selvfølgelig trist, hvis de bliver udryddet, men der findes andre planeter, hvor de kan få lov til at leve i naturtilstand, uforstyrret af mennesker, ikke sandt? Men nogle gange så regulerer forsynet på en helt anden måde, end man selv tror. Altså, de skal forsvinde. Men hvordan forsvinder de? På grund af krybskytter og forurening og giftstoffer, jeg ved ikke hvad. Men det kan være, at de forsvinder på den måde, selvom det er en meget underlig måde at forsvinde på. Jeg skal ikke gå mig til talsmand for krybskytteri og forurening og sådan noget, men det kan jo godt være, at det hjælper lidt til at... Og det bliver på den måde, det er ligesom krigende, det er noget forfærdeligt noget, men ikke desto mindre, så er det pacifist, der drikker. Men jeg kan ikke gå i detaljer med det, men når biologer på kosmisk liv, så kan de forklare de der detaljer, og forklare, hvilke dyr der inkarnerer, og hvilke dyr der diskarnerer, men det er meget dynamisk. Og det er selvfølgelig hele tiden, det er helt enestående og specifikt, jordklodens bevidsthed, der bestemmer, hvilke dyr der skal være på kvinden. Ligesom altså, du er chef for, hvilke mikroindivider, der skal inkarnere din organisme. Hvis du begynder at betjene dig ekstra lys og fine tanker, så inkarnerer du nogle nye. Hvis man nedbryder sit helbred og begynder at blive alkohol, så inkarnerer du nogle andre. Altså, vi er også meget dynamiske. Og vi kan faste og leve rent, og vi kan leve urent osv. Der er også en vældig dynamik hos os. Men det er på en måde ligesom mig, der bestemmer, hvilke mikroindivider, der skal inkarnere hos mig. Og så er der altså også en jordklode, der bestemmer, hvilket der skal inkarnere her. Så derfor er det dybest set ikke mennesket, der bestemmer, om løver og tiger og bjørne skal være eller ej. Det er altså på et højere niveau jordklodvæsen, der selv bestemmer, hvem det skal være eller ej. Og netop når så jordklodvæsen bliver kærlighedsvæsen, så bliver der også kærlige forhold på kvinden. Okay. Det er jo mit bedste bud. Jeg vil godt tænke mig at spørge dig, om Martinus snakker om... det med, at vi kan inkarnere i flere kroppe på én gang. Og det andet spørgsmål, som hænger lidt sammen med det, snakker han om paralleluniverser. Altså det, at vi både kan leve i paralleluniverser, og der faktisk eksisterer paralleluniverser. Ja, det er måske nemmest at starte med det sidste. Det er det, der er nemmest at huske for mig. Altså det her med paralleluniverser, der mener Martinus jo, at der findes mange forskellige bølgelængder, ikke? Men Martinus arbejder jo kun med ét univers, og det er summen af alle universer. Men det univers, Martinus arbejder med, det er summen af alle paralleluniverser, hvis jeg kan sige det på den måde. Altså han tager simpelthen alt med, men han har givet et sjovt eksempel i et foredrag, hvor han siger, på det åndelige plan kan man også være kunstner. Der behøver man ikke
og have læret og pensler og maling, der kan en kunstmaler tænke i et naturscenari. Det står i tre dimensioner i farver, ja. Det kan opretholdes via en kunstners tankekoncentration. Det er et smukt, smukt landskab, og det er skabt ved tankekoncentration og stor kunstnerisk intensitet. Så står der en anden kunstner ved siden af. Han laver et andet landskab eller et andet maleri. Det går lige tværs igennem den første maleri. Men det gør ikke noget, fordi hver kunstner har sin specielle bølgelængde. Der kunne du så måske sige parallelt universet. Det ene billede kan gå ind i det andet billede, men de forstyrrer overhovedet ikke hinanden. Fordi det er tal om bølgelængder. Der er også sådan lidt af en tv-bølge med antenner og satellitter og 100 programmer osv. Og det er altid undret mig. Sådan en kobberledning, ikke? Så er der 100 tv-programmer, det er en kobberledning. Jeg synes jo, elektroner må fise mellem hinanden der, og det må være helt uoven. Men hvis jeg tager 11.111 Hz, så kommer BBC, og hvis jeg tager 118, så kommer CNN News. Altså, på grund af en ganske bestemt frekvens, så kan du alligevel dele alle fjernsynsprogrammer ud fra hinanden. Også selvom her i luften, hvis jeg nu havde en god parabol, så kunne jeg også tage alle programmer her. På en måde, så er alle programmerne blandet. Det er simpelthen at sige, egentlig, så den åndelige verden heller ikke placeret og lokaliseret. Den er faktisk overalt. Det er ikke noget med steder, det er altså mere med en bølgelængde, ikke? Og skulle man tale om parallelt universum, ja, så er det jo nemt nok at sige, ja, hvis der er forskellige bølgelængder, hvis der er forskellige frekvenser, så er der princip parallelt universum. Parallelt i den forstand, de kan godt gå ind i hinanden og gå på tværs af hinanden. De forstyrrer overhovedet ikke hinanden, fordi de har forskellige. Sådan er det jo også, når fjernsynet så er indstillet. Det program har den frekvens, den og den. Så skifter man bare frekvens. Og det vil man så også kunne i den åndelige verden. Så indstiller man sin bevidsthed på den kunstners kunstværk. Så ser man det. Så zapper man det en gang. Så får man ind på den andens bevidsthed og ser så vedkommende. Så på den måde, ja. Så kan man godt sige, at det er parallelle universer. Men Martinus, han arbejder jo med en totalitet og en helhed. Og det kan jo ikke være nogen parallelitet til helheden. Fordi så er det jo ikke helheden. Så Martinus ruder for det. Det var det sidste. Det jeg tænker på, det er, at du kan opleve dem på samme tid, simultant. Nå ja. Om det er det, han snakker om det, altså både at opleve dem og faktisk leve i dem simultant. Det er ikke min opfattelse. Det er jo ikke mangel på tid, sådan så at man skal gøre flere ting på én gang, for at kunne gøre noget mere eller være mere effektiv. Det er det ikke. Martinus har jo meget med, at man koncentrerer sin tanke. Så kan det selvfølgelig gå en sport i at koncentrere sig på to ting på én gang, men jeg ved ikke. Men altså det normale er faktisk bare, det er jo også det, der ligger lidt i nærvær at være i nuet. Altså man samler sine tanker om én ting, og så kan man flytte det til en anden ting, så lidt som ingenting. Blandt andet når Martinus sad og skrev og sådan noget, så gjorde det ikke noget, man kom og forstyrrede ham. Men det hed sig jo, så sagde Martinus sådan med lige sige, at man må endelig passe på med ikke at forstyrre Gerner Larsson, når han er inspireret. Så var han ikke blevet inspireret bagefter. Nu var han lige i inspirationen. Men det gjorde ikke noget med Martinus. Han havde det sådan på den måde, han sagde, jamen, så kom der nogen og spurgte ham om noget. Nå, så flyttede han sig, så koncentrerede han sig på det, de snakkede om. Så snakkede de om det. Sådan er det jo gået. Så flyttede han den tilbage. Ikke? Så for Martinus tror jeg ikke, det er sådan en speciel disciplin, at det gælder om at kunne være i to kroppe på en gang, eller det gælder om at kunne være to steder på en gang. Det er selvfølgelig interessant, hvis det teknisk set kan lade sig gøre, eller give ud som tyv. Det er fantastisk. Altså, som rent teknisk fænomen kunne det være interessant. Men det er ikke påkrævet og nødvendigt for at leve livet. Det er snart det med at være nærværende og være koncentreret. Og man kan flytte fra det ene sted øjeblikkeligt. Han bruger det der soveting med, hvis et gammelt ægtepar har drømt om at få et bindingsværkshus med stråkroser på landet, lige boet inde i byen. Så siger han, hver gang de tænker på huset, så står det der. Men når de ikke tænker på huset, så er det der ikke. Men det opdager de aldrig. For hver gang de tænker på huset, så står det der. Så derfor behøver man lige at ikke at være to steder. Hvis man kan sige, at det kan være så kontrastrige steder, det kan være vidt forskellige steder. Det er ikke det, det kommer an på. Det kommer an, nu koncentrerer man på det, så er man der. Og hvis jeg koncentrerer på det, så er jeg der. Og netop fordi det er ikke afstand, så er det faktisk, at man bare selv har en tune, og man tuner ind på det, og det man tuner ind på, det er der. Nå, jamen, så er det en, der siger, at man kan ikke tune ind på to programmer på én gang. Men vi har jo evigheden for at stille tid nok, så hvorfor? I alle fald, så dur det ikke på mit fjernsyn, hvis jeg tuner ind på to programmer på én gang. Så bliver det myrernes krig og skrat og sådan noget. Så ja, altså, hvis man skal være to steder på én gang, så tror jeg kun Martinus har været inde på, at man kan gå ud af kroppen. Ikke? Altså, og det hører til undtagelserne med besættelser. Og det er jo så et eksempel på, som kan være meget ulykkeligt. Altså, hvis folk på en eller anden måde har en meget svag personlighed, eller nedbrudt personlighed, eller
de er alkoholige eller narkomaner, eller på en eller anden måde ikke længere er herre i sit eget hus, at de ikke er herre i deres egen organisme, så kan der godt være nogen fra de lavere astralplaner og nogle altså lidt mere primitive jordbundne ånder, som prøver på at besætte dem. Og det var jo den der åndernes hus, som var i til. Der var jo meget med klæbeånder og ånder, der besætter. Det er meget udbredt, ikke? Der kan det forekomme, men det er jo altså, det er jo også nogen skizofrene, der er nogen, som, de er besat af 18 ånder eller 117 ånder, og de kan tale med så mange forskellige stemmer og så mange sprog, og de kan næsten sådan skifte fra den ene til den anden. Det er jo så en sygelig tilstand og meget ulykkeligt. Men der, det er jo så altså, hvad skal man sige, der kan en ånd tage en anden krop i besiddelse, men et kristusvæsen vil også kunne gøre det, men det vil det jo aldrig gøre. Hvorfor skulle kristusvæsen ikke at bruge en andens krop og forårsage skade på den måde? Jeg tror da også nok, Martinus gang fortalte, han lå på sin seng og sov til middag. Så lige pludselig så han sig selv gå på gaden inde i Nykøbing Sjælland, som ligger lige uden for Martinus seng. Altså. Det mener han godt kan lade sig gøre. Altså, han havde jo også, før han fik kosmisk bevidsthed, nogle spontane oplevelser. Lige pludselig, han blev helt forskrækket, så han sig selv sidde og spise ved bordet. Altså han gik ud af lige hoppede ud af sin egen krop. Så kunne han se, hvordan han selv sad og spiste der ved bordet, og så skyndte han sig tilbage i kroppen. Men han fik også, så bad han om at finde ud af, hvad det var for noget, og så har han også beskrevet sin erindringsbog, hvordan han kom til. Det var to steder i det hele land. Jeg tror, det var i Jerusalem, noget det hed Judas Aeon og et andet sted. Og han fortalte også om, hvordan han kom til en sydhavsø, hvor han faktisk prøvede at skyde sig. Der var en medianer, som var ved at prøve at overfalde en biavler. Og så gik Martinus som en lysbestand ind imellem den potentielle morder og biavleren der. Ikke? Og han var åbenbart så, hvad skal man sige, psykisk begavet. Altså ham, naturmanden der, ikke? Han kunne se Martinus og flygtede. Så forstod Martinus, okay, det kan det bruges til. Man kan gå ud af sin krop, og man kan godt beskytte sig. Men Martinus følte meget stærkt. Det skulle han ikke gøre. Det var ikke hans opgave. Men på den måde, så kan man på en måde godt være to steder, men så er det så altså mere baseret på, at man har så udviklet en bevidsthed, sådan som man ligesom kan tune ind på en bestemt bølgelængde, ikke? Og så kan man altså gå ud af kroppen. Men det er ikke nogen specielt vidt ved at være i flere kroppe på én gang, eller hvis krop skulle man så tage, eller skulle det så være en krop, der gik i tomgang, når man ikke var der, eller sådan noget. Så det er ikke så godt det der med besættelse og bruge andres kroppe. Jo, men vi har en evighed. Vi mennesker er jo så utålmodige, og det skal være så effektivt, og det skal være på samme bånd. Men altså, det er jo også, vi er evige væsener. Det er ikke mangel på tid. Det er tid nok. Ja, på et eller andet tidspunkt, så vil det hele der blive mættet med kristisk bevidsthed, eller hvad du kalder. Ja. Og så er det slut, eller hvad? Ja, der er det jo så et af de der punkter, det er lidt svært at forstå i Martinus' kosmologi. Men han, for at overbevise folk, griber han tit tilbage til nogle fortællinger fra det gamle testamente. Og det er med uddrivelsen af Adam og Eva i paradisets have. Så siger han, det er faktisk alligevel en symbolsk forklaring på det fænomen. Man kan blive mæt af alting. Man kan blive mæt af den fysiske verden, men man kan også blive mæt af den åndelige verden. Man kan blive mæt af egoismen, og man kan blive mæt af altruismen. Og så skitserer han så altså, at Adam og Eva har været så lang tid i paradiset, at de keder sig. Jeg plejer jo at sige, så kommer de hen til vor herre hver morgen og spørger for arbejdsformidlingen. Nej, du mener spørger, kan vi få lov til at opleve noget nyt i dag? Nej, siger vor herre, det samme som i går. Så kommer de igen næste dag. Kan vi ikke få lov at opleve noget nyt i dag? Nej, det samme som i går. Så er Gud jo faktisk en tyran, hvis de er afskåret fra nogensinde at få lov til at opleve noget nyt, ikke? Så er det faktisk det samme som en død. Altså man bliver sneblind, når man går død. Og de bliver mætte af den fysiske verden. Og så er det så i Bibelen, at man lader dem spise af kundskabens træ. Så siger Martinus, der findes en åndelig verden og en fysisk verden. Den fysiske verden er kundskabens træ, og den åndelige verden er livets træ. Den åndelige verden, der nyder man livet, det er livets træ. Men kundskabens træ, det er der, man får erfaringer. Og faktisk, så udvikler man en ny kosmisk bevidsthed i hver spiralkredsløb. Man starter med nul bevidsthed som mineral, og lidt bevidsthed som plante, og lidt mere som dyr, og lidt mere som dyre mennesker, som jordmennesker. Så vitsen med det hele er, at man udvikler bevidsthed, man udvikler
kosmisk bevidsthed. Og det er det, meningen med den fysiske verden er udvikling. Meningen med den fysiske verden er udvikling fra nul bevidsthed til en fuldkommen bevidsthed. Og det gentager sig med rytmiske. Og det er lidt ligesom alle andre kredsløb. Så kommer vi til den 1. januar. Okay, det er et nyt år, så bliver det samme som sidste år. Så kommer vi til den 1. januar igen. Nå, det bliver samme som sidste år. Nej, det bliver jo aldrig det samme. Så har vi jo gjort et års erfaring og mere, men det bliver aldrig været det nye år. Men sådan er det evige liv. Martinus siger også, hvis det er evigt, så er man nødt til at kunne genbruge tingene. Hvis ting kun kan bruges én gang, så bliver der jo ressourcerne for opbrugt, og så bliver lossepladsen for stor. Så man må jo virkelig sige, at det evige liv, det må være baseret på genbrug og på et cirkulationsprincip. Og derfor er det så, at, jamen det lyder måske lidt mærkeligt, men det er jo meget enkelt, at hvis man er mæt af kulde, så får man lov til at opleve varme. Så det sidste, så har det været varmt så lang tid. Hvad længes man så efter, at det skal blive køligere? Og så til sidst, så bliver man mæt af det køle, så bliver det varme. Og sådan er det så, så længes man efter det åndelige plan, så bliver man mæt af det åndelige plan, så længes man efter det fysiske. Så det er altså ligesom sådan en karusel, sådan et cirkelforløb, ikke? Og man får lov til at være i den åndelige verden, indtil man er blevet midt af det. Og man kan faktisk sige, indtil til sidst er der ikke nogen livsoplevelsesmuligheder mere, fordi det er faktisk bare lys, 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 lys. Kærlighed, kærlighed, kærlighed. Det ene, den eneste kontrast, der er, det er mindet om de fysiske verdener. Jeg har engang været ulykkelig, og derfor er jeg lykkelig nu. Men Martinus siger, at det mørke, det forsvinder perspektivisk. Fordi jo længere tid mørket ligger tilbage, desto mindre og mindre bliver det. Og hvis du bliver ved med at være i den åndelige verden, det mørke, der bare, det forsvinder til sidst, så bliver du sneblind, det hele bliver hvidt, så bliver du nødt til at få en fornyelse. Så jeg synes også, det er en fantastisk form at sige, meningen med den fysiske verden er udvikling. Eller i den fysiske verden gør man erfaringer. Og det er også meget smukt symboliseret med kundskabens træ. At spise kundskabens træ. Og det er så netop igen ondt og godt og lære det fuldkomme. For at blive fuldstændig kærlig, så må man også vide, hvad der er ondt. For at kunne være et kristusvæsen, må man være ekspert i, hvad der er godt og ondt. Så mener man, Martinus, det er så bogstaveligt, at vi selv skal få lov til at opleve det onde i dyreriet. For at blive ekspert i det onde, så skal man selv have oplevet det onde. Og for at blive ekspert i kærlighed. Og så til sidst, så kender man det gode og det onde, og så kan man bevidst vælge kun at handle kærligt. Og så er man blevet en Buddha eller et kristusvæsen eller et gudvæsen. Og så er det altså, så det hele er baseret på det, Martinus kalder et evigt spiralkredsløb. Hvis du tager og laver en snebane, så ruller du en rullesne. Og hver gang du rammer en gang over, så lægger du alligevel et lag til væksten, så man vokser hele tiden. Og så siger Martinus så, at vi har engang været celler og molekyler. Vi var primitive, så blev vi fuldkomne, og så gik vi ind i den åndelige verden. Så når vi jo blev med af den åndelige verden, så kom vi ind igen som primitive og ufærdige celler. Så blev vi dygtigere og dygtigere celler. Til sidst blev vi perfekte cellevæsen. Og så gik vi ind i den åndelige verden. Og så kom vi tilbage som primitive organer, og til sidst så blev vi perfekte organer. Så gik vi ind i den åndelige verden, og så startede vi som primitive organismer, og nu er vi blevet perfekte organismer. Så vores evige fortid, de spiralkredsløb, vi har været igennem tidligere, organer, celler, molekyler, atomer, det har vi faktisk selv gennemgået tidligere, lidt efter snemandsprincippet. Det går i kredsløb, men jeg vokser hele tiden. Og foran os, så mener Martinus, jordkloden er et levende væsen, solsystemet er et levende væsen, Mælkevejen er et levende væsen, og så har det ikke gået længere, så bliver det jo galakserhovedet af levende væsen. Så på den måde, så er det alligevel også sådan, man føler det som om, man vokser, at man bliver større, ikke sandt? Fordi alt det, man har været tidligere, bliver integreret i ens organisme som automatfunktioner. Vi oplever det jo, der bliver et menneske født, jeg lever, og jeg bliver ældre, og jeg dør. Men jordkloden, den kan ikke mærke, at mennesker fødes, lever og dør. Du kan ikke mærke, at dine tarmceller, de fødes og lever og dør. Det kan vi jo ikke mærke. Fordi det er noget, vi selv har gået igennem til automatik. Når det er automatik, så mærker vi det ikke. Men det er måske svært at forstå. Men Adam og Eva, for dem kan paradis blive så træls. De er simpelthen så midt af det, at for dem fremstår det som mørke. Og det at gå ind i den fysiske verden, det er lys. Og i virkeligheden så er planteriet også en lysverden. Og alle de smukke blomster afslører jo også, at det ligger en særlighed bagved det. Og når man hører fuglefløjt her, i sådan en skøn, varm februardag, ikke? Men man føler også, at dyrene er glade, ikke sandt? Altså, langt hen ad vejen er dyreriet også paradisisk og dejligt. Det er sådan lige,
der hvor vi kommer til ateistiske materialister osv., der går det lidt ondt. Jeg sammenligner også nogle gange med, hvis man vil have lavkage, så spiser man. Lige pludselig har man fået mavepine og kvalme, det er jo ikke det, man vil. Men nogle gange har ens handlemål en konsekvens, som ikke var helt. Og sådan har vi så altså også handlet så egoistisk, og lige pludselig får vi altså også lidt mavepine, så må vi altså lige tage konsekvenserne af det. Men det er et meget stort spørgsmål, som Martinus har brugt hundredvis af sider på at argumentere for, at man kan blive mæt af alting. Men grundlæggende er der så kun to kontraster, lys og mørke, åndelig og fysisk verden. Og det evige liv er en evig skift mellem de to. Og man oplever altid, det man er mæt af, det er mørke, og det er det, der ligger bagude. Og det, man længes efter, det er lys. Lykke og glæde er at få opfyldt ønske, længsler og begær, ikke? Og det er derfor, det er grund til at have livsglæde og være glad for livet, ikke? Fordi vi vil jævnt hen ad vejen hele tiden få ønsker og længsler og begær opfyldt. Den største lykke og glæde, det er for en tørstig at få noget at drikke, for en sulten at få noget at spise, altså opfyldt sig ønsker, længsler og begær. Derfor oplever vi hver væsen, at lyset ligger forude, uanset om man er på vej ind i den fysiske verden eller ind i den åndelige verden. Så derfor bliver den indefra oplevet, så er livet en evig stigen fra mørke mod lyset. Man lægger hele tiden det tilbage, man er med af, og man trækkes mod det, man længes efter. Så faktisk personligt, individuelt set, så er det evige liv en stigen fra mørke til lys. Ja, så sætter vi lige mikrofonen derovre. Hvorfra kommer den energi, den drift, som der gør, at man hele tiden længes mod lyset? Ja. Se, svaret er det, at den kommer ikke nogen steder fra. Den er aldrig lavet. Den har altid været der. Det er bare et noget, som er. Man kan sige, altså som Martinus siger, det der findes, det er et levende væsen. Men hvorfor findes det levende væsen? Det gør det bare. Hvorfor findes energien? Det gør det bare. For Martinus har set, jeg har altid eksisteret. Bevidstheden har altid eksisteret. Energien har altid eksisteret. Det man så faktisk kan sige, det er, hvis man vil gå helt til bunds med Martinus beskrivelse, så må man sige, livet eksisterer, og livet fungerer. Og det, så kan du spørge, hvor kommer det fra? Det kommer ikke nogen steder fra. Sådan er det bare. Det er altså et eksistensproblem. Altså for Martinus er det bare, livet har en eksistens. Og det er der bare. Hvorfor fungerer det? Jamen det fungerer bare. Altså det, der eksisterer, er et fungerende liv. Det er ligesom Martinus udgangspunkt. Så kan han i sin bøger forklare, ja, men så sender man energi, den kommer ud og tilbage. Så kan han begynde at forklare, hvordan livet fungerer. Og han kan beskrive livets struktur. Jamen så er der et exit, og der er en jeg, der er en skaber, og den skabe evne, og der er noget skabt. Han kan gå ind og sige, der er nogle strukturer i det levende væsen, og sådan fungerer livet. Men det er en evig indbygget enhed, som han kalder for urbegæret. Altså, livet fungerer evigt. Hvorfor gør det bare? Det fungerer, fordi hvert levende væsen har et iboende urbegær. Og det har der altid været i al evighed, og det vil blive ved med at være der. Det kan ikke fjernes, det kan ikke komme til. Det er der bare fordi, som jeg sagde, den tager godt om mig selv, men altså, livet eksisterer, og livet fungerer. Det er det mest grundlæggende i Martinus kosmologi. Og der er ingen forklaring på, at det er sådan. Enten så er livet og fungerer der, eller så er det der bare ikke. Men så ville det være det stort intet, og der var ikke nogen, der ville vide, der var det intet. Men nu er det altså bare sådan, at rent faktisk er det sådan, der findes energier, der findes bevidsthed, der findes liv. Livet findes, og det fungerer. Og derfor er det så i livet, som en evig organisk bestanddel, findes ubegæret. Og så siger Martinus, når vi kommer ind i den fysiske verden, og vi bliver lidt mere detaljeret, så spalter ubegæret sig ud i sult og mættelse. Og afføring. Altså, man sulter efter noget, og så tiltrækker man. Altså, urbegær, siger han, er et udefineret livsbegær. Det er ligegyldigt hvad. Et levende væsen kan aldrig miste livsbegær. Det er en organisk indbagt evig del, dette urbegær. Men, når man så kommer ind og kigger på, hvor er det i dette kredsløb, når der, så længes det efter det og det. Det sulter efter det og det. Og så er det mæt af det og det. Så lokalt set, så er der nogen, de sulter efter den åndelige verden, nogen sulter efter den fysiske verden. Ikke? Altså, men altså, det er også indbagt. Og så har han sådan en speciel afdeling, specielt i dyreriget og i planteriget. Det der urbegær, det spalter sig
ud i det, der hedder selv. Kvælmeoverholdelsesdriften, eller hvad hedder det? Selvopholdelsesdriften. Nej, jeg skulle lige prøve med noget højt for at have en almindelig mand. Selvopholdelsesdriften, det er sådan ligesom en udspaltning af ubegæret. Og det kan man så sige, hvor kommer det fra? Jamen, det er en udspaltning, som kommer hver gang vi går ind i planteriet og dyreriet. Så giver det evige ubegær sig et specifikt udslag i, at man kæmper. Så det er sådan noget, der kommer hver årstid. Men det er sådan lidt tricky med Martinus, at man skal til at tænke i evige baner. Og det har jeg aldrig gjort heller på universitetet. Alt har en begyndelse, og alt har en afslutning. Ikke? Og her skal man så lige pludselig til at sysle med noget. De siger, hvornår begyndte livet? Hvornår begyndte universet? Martinus siger, at enhver skabt til en bruger et stort, det ligger bag i kiggen på det her rum. Det er lavet på et eller andet tidspunkt. Og så spørger man, hvorfor findes det? Det var en mekaniker, som ville tjene penge, eller en murer, som ville tjene penge. Altså, der er ligesom en grund til, at alle skabte ting eksisterer. Men hvorfor er energien der? Hvorfor er den der? Men den er der bare, fordi den altid har været der. Der er ikke nogen grund til, at den er der, for der er ikke nogen, der har haft en hensigt, en mening eller andet. Det findes bare. Og der er så det allerdybeste, vil man sige, at livet findes, livet fungerer, og det er der bare ikke noget at gøre. Der er en her, der markerer, og der er en der. Det var en relation til det der. Kan man ikke forestille sig, at en gang, når vi dør, altså at der er større bevidsthed om, hvorfor alle de her ting, vi ikke lige forstår nu med vores hjerne? Jo, jo. Var det bare et spørgsmål, eller hvad? Ja, det var et spørgsmål. Om nu du siger, at det er bare. Nå ja. Så siger jeg, at det er forståelsen for, ja, at det er bare. Vi kunne måske forstå det i en anden verden. Ja. Det tror jeg, der er håb om. Nej, men altså, jo. Altså, min opfattelse er jo så, at Martinus repræsenterer en højere bevidsthed. Og Martinus har en sådan bevidsthed, at han har oplevet det. Han har oplevet det intuitivt. Han siger, at han har selv kunnet sanse det, han har selv kunnet leve og opleve det. Men det er jo noget, han har oplevet med sin personlige intuition. Og så kan han jo fortælle, hvad han har oplevet. Men det bliver jo så for mig en trosag eller ikke. Så Martinus har sagt, så har han så alligevel prøvet på at gøre sine egne intuitive oplevelser tilgængelige for almindelig jordmenneskelig intelligens. Altså han prøver, vi er jo lidt skraber til intelligensen, intuitionen. Det kalder han så at lave kosmiske analyser. Så laver han nogle forklaringer og nogle argumenter og nogle tankerækker. Og så har man så en vis chance for at komme ind på de der intuitive faser, og prøve på at følge det helt logisk. Men jeg er helt enig med dig, og jeg opfatter det selv som om, at Martinus har en højere bevidsthed. Han sagde selv, at han har kosmisk bevidsthed. Og for Martinus, så er det jo simpelthen bare noget. Han har oplevet, og han har oplevet sådan af det. Men der er nogen, der siger, ham der Ole Terkelsen, han er sådan en autoritær foredragsholder. Fordi han siger altid i sin foredrag, sådan er det bare. Men altså, det er altså kun om evige ting. Hvorfor er de der? Jamen, de er der bare. Det er ikke lige, altså, hvorfor må jeg ikke gå i biografen? Det må du bare ikke. Og hvorfor må jeg ikke købe det? Det må du bare ikke. Det er selvfølgelig antipædagogik og dårlig pædagogik. Men det der med, sådan er det bare, det må man acceptere ved evig analyse. Martinus har faktisk, ligesom som han siger, hvis man skal forstå hans verdensbillede, så må man dele tingene i to afdelinger, i to grupper. Så så er det, han siger, det er evig analyse, og det andet, det er timelig analyse. Man skal ligesom, eller et evigt facit og timeligt facit. Man skal ligesom dele de to dele, og det er man slet ikke vant til. Det er så det, som jeg føler, er det specielle ved åndsvidenskaben. At man tager den der evighedsdimension med i forbindelse med bevidsthedens eksistens og livets eksistens, så bliver det jo helt anderledes end det rent materialistiske. Men altså, Martinus er kommet på det af åndelig vej og via en højere bevidsthed. Men altså, det er ikke noget, jeg har opfundet. Jeg har bare haft nogle sansævelser, jeg selv kunne opleve det, og alle, der kom efter mig, de kom også til at opleve det. Og alle dem, der foran mig, de har allerede oplevet det før mig. Så det er jo ikke fordi, at han er nogen ener, altså. Vi er alle sammen på vej mod det samme. Det er lidt torken værd. Betyder det, at vi skal holde, eller? Nej, der er ingen der. Nej, men jeg vil bare spørge, da vi taler om det der med, at når vi dør, ja, så oplever vi alle de her fantastiske og dejlige og lyse og paradis og alt det der. Ja, og så på et tidspunkt, så kommer vi op til et eller andet højst åndelige, ja, og så sagde vi så ikke, at så kunne vi vælge at gå ned
i den fysiske verden igen, på en eller anden krop, eller komme ned et eller andet sted, hvor det var, vi havde været engang, og så fortsætte. Så er det, jeg tænkte, så hvis vi nu gør det, så lever vi der, og så dør vi igen. Og så kører det så en gang til det samme, og så når vi op i det åndelige igen, og skal vi så ned igen. Hvor holder, altså, så er det, jeg tænker, jamen, hvor er, hvornår bliver, hvor lang tid skal man blive det før, at man oplever lukkesøde i bare hele tiden. Ja, det korte svar, det er jo ikke det Kristus-stadiet. Og Jesus, han kunne faktisk materialisere sin krop og dematerialisere sin krop. Han kunne lave mirakelhelbredelse. Hans bevidsthed var blevet så udviklet, at han beherskede den fysiske materie med bevidsthedskræfter. Og til at sige, vi vil også komme til at lave mirakelhelbredelser. Og længere ned ad vejen vil vi også kunne komme til at materialisere krop og dematerialisere krop. Så det er en udviklingstrin. Men altså, Martinus har jo så skitseret, at nogen synes det er lang tid, nogen synes måske også det er kort tid, at flertallet af jordens mennesker bliver kosmisk bevidste om 3.000 år. Og det må så altså også være den tid, der, hvor man kan materialisere og dematerialisere sin krop. Ikke? Men Martinus har det her udtryk, søvnen er dødens lillebror. Og det er jo vidunderligt at sove, når man er træt. Det er også, at vidunderligt at have ferie, når man har arbejdet. Ikke? Og dødens rolle er søvn eller ferie. Det er ligesom med en mobiltelefon, den skal også oplades med jævne mellemrum. Og det er faktisk altså livskraftbatterier, man bliver opladet under døden. Så man kan dø som en træt olding, træt af dage, og så bliver man født som en lille uregerlig knæk, der ikke kan styres på 7 tønder land, ikke sandt, fordi at man er så fyldt med livskraftbatteri, så det, eller med kraft, så man kommer virkelig over. Og jo ældre man bliver, jo mere træt man bliver, jo længere tid tager det at lade batterierne op. Men hvis man dør som barn eller ung, kan man blive født ret hurtigt igen. Fordi man har jo ikke engang fået afladet batterierne, før man døde, så der kan man inkarnere meget hurtigt igen. Men der kommer også lidt flere oplysninger om det, men Martinus har også skrevet om det, hvad det er, man oplever der i den åndelige verden. Og det har altså ligesom sådan en cyklus. Men altså, hvis jeg sådan skulle sige det kort, så er det jo altså, først er man i den her mellemtilstand mellem det fysiske og det åndelige, og har så at sige en fysisk paradiszone. Og så går man ind i en åndelig verden, hvor man er meget tilknyttet det rigtige menneske, altså det med at være et kærligt menneske, at være et hjælpende menneske, at være skytsengel og hjælpe menneskeheden frem og hjælpe mennesker frem. Det føler man meget. Og så det næste, det er så det, Martinus kalder visdomsriget, hvor man kommer ind i guddommens skabeværksted. Hvis man er kreativ og kunstner og opfinder og videnskabsmand og så videre, det er alle tider, man får lov at være der. Og så ser han så den guddommelige verden. I det omfang, vi selv har intuition, så kan vi, det er så det højeste plan. Der er man så at sige på Guds trone, eller der er man på evighedstroner og har ligesom det hele under sig. Alt efter meget intuition, man har, er det kort eller længere tid. Men i den sidste fase af reinkarnationscyklusen, så går man ind i sin egen erindringsverden. Så synker man ind i sin egen erindringer og husker de tidligere liv. Det ser de sidste 3-4 liv. Så gennemgår man de der fysiske liv. Og så tændes lysten til at komme ned på det fysiske plan. Og det er for at videreføre sin livsplan. Martinus taler også i den der artikel, jeg lige vil kigge på, det hedder Lønkammeret, om det er ikke så mange steder, at man taler om, at man har en vis skæbnebestemmelse. Altså, man skal ned og have en bestemt oplevelse. Man skal ned og have gjort et eller andet. Og så er det så, at han siger, at hvis så et menneske beder om at få en lottogevinst og sådan og sådan, men det ligger ikke i den skæbnebestemmelse, så kan skytsenglen ikke opfylde sådan en bøn, så kan Gud jo ikke opfylde sådan en bøn, for den vil jo stride imod det skæbnebestemmelse. Og så vidt jeg husker, så siger han altså, denne skæbnebestemmelse, det er ikke noget, man skriver en kontrakt under, eller det bliver skrevet i en protokol. Men en skæbnebestemmelse var, så vidt jeg husker, baseret på 3 ting. For det første på en skæbne i de tidligere liv. Det er jo klart, det ligger til grund for det. Og så siger han, til grund for det ligger også livslovene, lovene for udvikling. Og ens talentkerners tilstand. Altså, hvilke evner og anlæg og talenter man har, ikke? På en eller anden måde, så fungerer livet lidt organisk. Og så bliver der sådan på en måde ligesom i kraft af den tidligere skæbne, i kraft af livets love, og i kraft af ens evner og anlæg og begavelse og ønsker, så bliver der faktisk formet en skæbnebestemmelse, som man så skal ned og have. Og det er også derfor, han så siger, jamen hvis man har en bøn, som går imod den skæbnebestemmelse, så kan skytsenglen ikke opfylde den bøn. Eller det kan jo være, at man skal prøve at blive lidt mere ydmyg, leve lidt mere beskedent, og så beder man om at få en lottobevist. Det passer ikke ind i tegningen, men så må jo selv den kærlige Gud og skytsenglen sige, det
Det kan ikke lade sig gøre. Men Martinus understreger meget, at det er ikke et bevidst valg, når man går ned. Det er lov for tiltrækning og frastødning. Og det er i kraft ens egne ønsker og længsler for tidligere liv, at man automatisk, det kan være, at man har store planer over den store kunstner, så bliver man født i Mozart-familien. Det kan være, at man bliver født i Laudrup-familien, når man bliver en stor fodboldspiller eller sports. Altså, på en eller anden måde, så bliver man så også ligefrem tiltrukket til de gener, de arveanlæg, som svarer til det. Og der er det så altså, at man har selv nogle åndelige talentkerner, som er kvintessensen af ens talenter, evner og anlæg. Ikke? Men de findes jo så også udkrystalliseret i fysisk materie, i gener og kromosomer. Og det går man ned i elektronernes og atomernes verden. Det er jo også en elektromagnetisk verden. Og den åndelige verden er også en elektromagnetisk verden. Så Martinus mener altså, at der er faktisk en lov for tiltrækning og frastødning, som sikrer, at man kommer i det rigtige arvemateriale. Og det er ikke noget bevidst valg. Det er ligesom Nordpol og Sydpol tiltrækker hinanden med positiv og negativ ladning. Så det er ikke en valgproces. Jo, altså jeg har selv valgt mine forældre og min fødsel ud fra min evige fortid. Jeg har en fri vilje, og jeg har gjort tusindvis af valg. Og takket af alle de valg, så har det den konsekvens, at så havner jeg der. Så på en måde har jeg selv valgt mine forældre. Men det var ikke sådan lige en hovserbeslutning, ved at kigge i et forældrekatalog lige et par timer før jeg skulle inkarnere. Det ligger noget dybere og mere organisk. Men ja, så på en måde vælger jeg mine egne forældre. Jeg vælger mit eget land. Jeg vælger min egen planet. Det er altså simpelthen præcis designet til de ønsker, længsler, behov og muligheder, jeg har. Og de siger også, at der findes planeter, som har et vidunderligt klima, og det er meget mere dejligt at leve der. Men så god skæbne har vi ikke endnu. Der findes også planeter, som er meget rå og grove og robuste, og hvor det er virkelig dårlige livsvilkår. Det er vi for højt udviklet til. Det er vi for god karma til. Så altså, man kommer lige ind på den der planet, der stemmer til ens udviklingstrin. Altså, og det er ikke mere mystisk. Jeg er jo kemiker og fysiker. For mig lyder det jo logisk, at der findes behov for tiltrækning og frastødning. Og for mig er den åndelige verden også en verden af elektriske, magnetiske impulser, som går efter tiltrækning og frastødning. Så mange af de ting går automatisk, uden at behøve at tænke på det. Ja, skal vi holde med det? Tak for i aften. Tak for interessen.